Godmorgen alle sammen. I dag er det fredag den 18. december 2020. Jeg skal ikke i skoledag, fordi jeg har ikke nogen moduler, hvilket er sygt nice. Men det bliver stadigvæk en travl dag, fordi at der sker mange ting i dag. Og jeg glæder mig, det skal nok blive en god dag. Klokken den er 11 lige nu. Jeg vågnede for en halv time siden. Og det tror jeg også, jeg havde brug for, fordi jeg sover virkelig mærke. Altså, jeg falder sent i søvn. Det er en anden sag. Men jeg tænker i hvert fald bare, at jeg rejser mig op nu og kommer i gang med dagen. I december. Jeg synes, at det er på sin plads, hvis vi starter ud med det her. Så kan jeg lige stille jer her. Det første, jeg plejer at åbne, det er min chokoladekalender. Så jeg åbner den op. Ej, en chokolade. Så har vi de her to. På den ene er jeg ved at vinde 1 million, og på den anden er jeg ved at vinde 50.000. Nå, der var ikke noget i min tøj. Og den anden her. En julekugle. Og så har min mor også været så sød at lave en pakkekalender til mig det her år. Så det her, det er pakken for i dag. Jeg tror, det er en body lotion eller sådan noget, fordi det mangler jeg virkelig. Ah! Det er den bedste body lotion, den her. Den har vi også hjemme hos min mor. Men det er Irmas tusindfryd body lotion. Så hvis I er lidt ligesom mig, og I kan lide de der tykke body lotions, hvor det sådan tager en evighed næsten at få smadret ud, og den bliver helt hvid. Fordi det hader jeg. Så den her er god, fordi det er sådan en, der bare sådan smelter. Det er de bedste body lotions. Så skal jeg lige sende hende en snap og sige tak. I går der lavede jeg en to-do-liste, fordi at, ellers kunne jeg ikke lige sove. Og de ting, som jeg skal i dag, det er, at jeg skal rydde op. Så har jeg en masse mails, jeg skal svare på. Så skal jeg have redigeret min video. Så skal jeg også uploade min video. Så min far, han kommer også forbi, fordi han skal hjælpe mig med at hænge 2 hylder op. Wow. Så skal jeg kigge på min VU-aflevering, men det ved jeg altså ikke, om jeg får gjort. Men den er i hvert fald til i overmorgen, og jeg har ikke åbnet den, og jeg hader VU. Altså, alle mine afleveringer er dumpet, fordi jeg ikke har fået hjælp. Så skal jeg også handle ind. Og jeg skal lave lasagne. Gå ned. Og det er fordi, det har jeg ikke fortalt, men i dag, der spiller Danmark mod Norge i damehåndbold. Nej! Og ja, det jeg elsker at se håndbold. Jeg har set det, siden jeg var lille, og jeg skal følge med i det. Så det gør min veninde Emma også, men det, sådan, det bliver min veninde Emma og nogle af mine andre veninder, der kommer forbi. Ej, hvor ser det hyggeligt ud. Så laver vi noget lasagne og ser kampen, og så hygger vi. Så det er også det, der sker i dag. Let's begin. Okay, så jeg har fået ryddet sådan op. Det var ikke fordi, det var særlig rodet. Det er mere fordi, det sådan støver rigtig meget, så jeg skal også lige støves ud. Min far, han har skrevet, han er på vej, så jeg vil bare lige lave noget morgenmad. Og jeg har vitterligt ikke en skid. Jeg har frosset noget toastbrød. Hallo. Ej. Hvorfor den ikke hoppet ud? Kig også det der. Det er som om, de ikke er helt rene. Eller nogle af dem er, men ikke alle. Denne video er også i samarbejde med Desenio, som I måske har set, hvis I har set min arbejdsvlog. Så viser jeg, at jeg blandt andet får hængt alle de her billeder op, og at jeg også hænger nogle billeder op ude på mit badeværelse. Men i den her måned, der har jeg altså endnu et samarbejde med dem, og det vil sige, at jeg selvfølgelig også har en rabatkode til jer. Fordi I kan nemlig få 35% rabat på deres plakater. Det vil sige, at rabatkoden virker altså ikke på rammer, handpicked og personlige billeder. Men alle andre plakater kan I altså få 35% på, hvis I bruger min rabatkode MASSEN35. Rabatkoden vil også være gyldig fra i
dag, den 20. december, når den her video den kommer op, til og med den 4. januar. Og jeg vil selvfølgelig lægge et link ned til Desenio i min beskrivelsesboks, så I kan hoppe derind og se på deres flotte plakater. I sidste samarbejde, der lavede jeg jo den her billedvæg, som I kan se bag mig. Ja, så her, der kan I se min spisestue indtil videre med mit nye bord. Det ser altså sådan her ud, og jeg synes simpelthen bare, at det er så flot med min billedvæg her. Jeg kommer også til at have to lamper ned her, men dem ønsker jeg mig til juleaften, så det kan være, at jeg får dem der. Jeg synes simpelthen, det ser så flot ud, og de her billeder, de gør bare det hele. Men tankerne er, at jeg gerne vil lave lidt mere ud af mit soveværelse. Fordi at lige nu, der er mit soveværelse lidt kedeligt. Lige nu, der ser det bare sådan her ud. Og jeg kunne virkelig godt tænke mig sådan der, at der skulle ske noget med det. Fordi det er vitterligt bare en seng, en reol og noget, der ligner et makeupbord. Men jeg kunne virkelig godt tænke mig ligesom at få lavet sådan en billedvæg på den her væg, sådan så der ligesom kunne ske noget med mit soveværelse. Så det skal der nok også komme en video med, men lige nu der er jeg stadigvæk i inspirationsfasen, hvor at jeg søger lidt på Pinterest og prøver at finde noget inspiration nogle andre steder fra. Jeg ved i hvert fald, at jeg måske skal have farvet min væg, og i hvert fald nogle natborde, og der skal i hvert fald ske noget, sådan så at det her rum simpelthen bare bliver så flot. Men det smarte er, at man altså kan lave sin egen billedvæg inde på Desenios hjemmeside. Så det jeg først lige vil gøre, det er, at jeg vil finde en masse billeder, som jeg lige vil like. Fordi så kommer de op mine likede billeder, så det er lidt nemmere at holde styr på, fordi der er så mange plakater inde på Desenio. Okay, så jeg har lige været inde og like de her billeder, som I kan se. Og så er jeg egentlig bare gået op i det her lille hjerte her, hvor man så kan se alle sine likede billeder. Og det her, det er sådan, hvad jeg har fundet indtil videre. Jeg tænker måske, at jeg godt kunne finde på at lave sådan værelset lidt grønt på en eller anden måde. Men jeg skal lige finde ud af det. Jeg synes i hvert fald, at det her er nogle flotte, flotte billeder. Og nu tænker jeg egentlig bare, at vi skal prøve at lave min billedvæg. Når du er inde på Desenio, så kan du ligesom gå herop i den øverste og trykke på billedvægge. Og så kommer det her frem, hvor du så kan bygge din egen billedvæg. Og ja, så er det egentlig bare virkelig nemt. Du begynder egentlig bare, og så kan du så vælge, hvilket miljøbillede du ligesom vil have. Så kan du også vælge, hvilken farve væggen skal være, hvilket er mega fedt, fordi så får man også en meget mere sådan illustration ud af, hvordan det kommer til at se ud. Og jeg kan se, at de har den grønne farve, som jeg faktisk har tænkt på, at min soveværelse skulle være i. Så den vil jeg selvfølgelig bare trykke på. Så kan man egentlig bare starte med alt det her, man har herhenne. Jeg kunne godt overveje sådan noget her alle. Når jeg har valgt det her, så går jeg egentlig bare hen til, at jeg skal vælge nogle motiver. Og så kan man ligesom gå op og vælge sine favoritter, og så er det altså kun de billeder, man har liket, der ligesom kommer op. Og her så vises der bare lige to billeder, som jeg kan få i den her store størrelse. Så tænker jeg måske, at det enten skal være det her billede, eller jeg synes, det her det er meget nice. Og skal jeg se, hvilke jeg kan vælge her, der kan jeg måske tage den her. Og på den måde, så kan man altså lave sådan en virkelig flot billedvæg, og så kan man jo altid bare justere rundt på det. Men jeg vil i hvert fald sidde og lege med det her, så vil jeg trække spændingen ud til, at jeg en dag laver sådan en her bedroom makeover, hvor jeg selvfølgelig vil tage jer med. Så skal I se, hvordan min billedvæg så bliver til sidst. Jeg skal lige sidde og nørde det her ekstra meget. I hvert fald så husk, at jeg har den her rabatkode til jer på 35%. Og så tjek beskrivelsen ud for mere, der var det hele at stå i. Så ja, back to the vlog. Så nu er min far kommet forbi. Fordi vi skal have lavet sådan nogle hylder her. Jeg har købt dem fra Rackbody, og det er sådan nogle lidt industrielle hylder her. Så dem er vi i gang med at samle. Og så skal de hænge herude på mit badeværelse. Og så tænker jeg, at der skal noget duftepinde og sådan noget hyggeligt op. Så jeg har faktisk fået gjort rigtig meget på det her lille, lille toilet. Overvej det her rod. Nå, men jeg skal lige her ind i mit værktøj. Min far er ingeniør, så jeg synes, han var perfekt til at spørge, om han ville hjælpe mig. Nu skal du fortælle mig, hvad skal være her. Vil du ikke lige vise dem? Wow. Der lukker altså Dubai her, Louise. Dubai? Hvordan lukker det? Det lukker ligesom de der krydder. Træting der, man dufter af i Dubai. De forkerte brænder på den. Jeg kan godt få et besindskib af dem. Det er pensioneres. Så kan det være, at de mand, kan køre rundt og være for dig. Det kan være en personlig assistent. Ja. Hvad? Ja, det gjorde, hvad du sagde. Okay, så min far han er lige gået. Jeg har egentlig bare siddet og redigeret, og det tager mig pisse langt, at jeg er så travlt. Det er helt sindssygt. Og jeg først spurgte, at han gør mig klar, så jeg ser lidt ud. Det tager så lang tid at redigere. Klokken er 5:30. Og endelig kan jeg sådan uploade den. Og det værste er, at jeg havde allerede redigeret halvdelen af videoen. Så jeg har bare siddet hele dagen i dag og arbejdet derudad. Jeg skal også lige have gjort mig klar og skal ned og handle ind.
så fik jeg gjort mig klar. Ej, det var dejligt. I hvert fald klokken den er lidt over 6, så jeg vil egentlig bare hoppe ned og handle ind nu. Jeg smutter bare lige i Føtex Food og køber ind, fordi at jeg skal lave lasagne. Skal vi lige bare. Så fik jeg handlet ind. Jeg ligner faktisk mig selv fra 1. G. Jeg gik altid med den her jakke og mit halsterklæde. Welcome. Jeg elsker lasagne, og jeg har sådan lidt eksperimenteret med en lasagne herhjemme. Fordi det er mega nemt at lave, og jeg kan bare rigtig godt lide lasagne. Så jeg tror, det er 4. gang, jeg skal lave min lasagne nu, og den er bare... Nu har jeg fundet ud af sådan opskriften til den, som jeg bare elsker. Og det er mega nemt, og det tager virkelig... Altså, det er lynhurtigt at lave. Og så tænker jeg, at jeg også rigtig gerne vil vise jer, hvordan jeg laver min lasagne. Det skal lige siges, at det her, det er ikke nogen overhovedet fancy, sund lasagne. Det her er en fuldstændig normal, børnevenlig lasagne, der er cremet og smager af rigtig meget. Så det du skal bruge er... Man skal bruge noget løg, hakket oksekød, hakket tomater, tomatpuré, sådan noget bechamelsovs, for ellers bliver den ikke cremet. Og jeg plejer faktisk ikke at bruge den her, men det var bare lige den, de havde. Men nu må vi se. Selvfølgelig lasagne sheets. Jeg bruger også en oksebouillon-terning. Og så til krydderierne, der bruger jeg... All around krydderi, hvidløgspulver, oregano og salt og peber. Så det er egentlig det, man skal bruge til min meget lækre, cremede, børnevenlige lasagne. Så det første, jeg gør, det er, at jeg skærer noget løg. Og det her løg, det er kæmpe. Så jeg tager måske sådan lidt under halvdelen, fordi jeg plejer at bruge et halvt løg. Hold da op, en krabat. Der er sådan flere rødder nede i det. Ad, hvad er det her? Hvad er det? What? Godt nok noget usædvanligt løg, det her. Gå ned. Så skal de løg, jeg lige har hakket op i en gryde med lidt olie. Så imens min løg lige står og simrer lidt, så vil jeg lige koge noget vand, som jeg skal bruge til at smelte min bouillon-terning senere. Så skal jeg have mit hakket oksekød ned i gryden. Og så skal kødet egentlig bare lige blive brunt, eller stegt, eller hvad man siger. I mellemtiden så husker jeg lige at tænde min ovn på 200 graders varmeluft. Så vi lægger den lige på varmeluft og sætter den på 200 grader. Vi kan også allerede nu smelte vores oksebouillon-terning, så derfor har jeg lige taget en lille skål. Altså det er ikke fordi, jeg tror, jeg er masterchef, fordi det her det er nok det mest nemme. Altså det er ikke fordi, jeg viser jer noget nyt. Jeg viser bare, hvordan jeg laver min lasagne. I hvert fald oksebouillon-terning ned i skålen. Og så skal det kogende vand egentlig bare hældes over. Nu er kødet egentlig stegt færdigt, og så vil jeg tage min hakket tomater ned i, og det er bare ned med den hele. Mega nemt. Så skal vi have en god shot af vores tomatpuré i, så det bliver rigtig dejligt tomatet og rød. Jeg elsker tomatpuré. Jeg håber vitterligt bare at spise det rent. Så skal jeg hælde lidt af mit det her bouillon-terning i, og det er kun cirka sådan lidt af det, for det skal ikke være alt for vandet. Så har vi en sygt god kødsauce her. Mm. Og nu skal det krydres, og det er altså en vigtig part, hvis man gerne vil have det til at smage rigtig meget lækkert. Mm. Og jeg har virkelig fundet ud af, hvor vigtige krydderier er i ens ting. Så det første, jeg selvfølgelig vil putte i, det er salt og peber. Dernæst så vil jeg tage noget hvidløgspulver i, fordi jeg elsker hvidløg, og jeg synes bare, at det smager pisse godt. Så i stedet for at stå og hakke hvidløg, så bruger jeg bare det her pulver, det smager altså lige så godt. Så er det den gode all around krydderi, som jeg har fået øjnene op for. Den smager simpelthen bare så godt, der er en masse sådan smag i, og ja. Sidst men ikke mindst, nu hvor det jo er en Italian dish, oregano. Mmm, mums seriøst. Så skal I finde sådan en her frem. Hej. Hvad så? Det var fordi, at jeg sådan, døren den var sådan åben, der kom kun det ene sted, men den er ikke åben det andet sted. Skal jeg lige prøve at bippe dig ind? Ja, det må du. Nu kommer de andre. Nu kommer de andre også. Og det er Julie og Emma. Jeg er lige færdig. Shit, oh my god. Hvad, jeg har jo lagt
hvert fald, nu skal jeg tage kødsovsen op. Og den her bechamelsovs og lasagne sheets. Mine er lige min kameramand. Så først så lægger jeg lige sådan en lille bund her med kødsovs. Skal jeg have de her? Og så se hvor satisfying de er. De passer lige præcis sådan der. Ej, jeg har aldrig prøvet den her før. Jeg har prøvet den før. Den smager lidt anderledes, men det smager nu. Sådan. Og så skal man bare gøre det, indtil at den er sådan fyldt helt op. Og jeg kan godt lide blande mozzarella og cheddar. Så jeg har lige smagt den her. Og jeg synes virkelig ikke, den smager godt. Jeg plejer altid at gå i Netto og købe den der Monet-sovs, tror jeg den hedder. Den smager så godt, altså jeg kunne spise det rent, så godt det smager. Jeg håber ikke, at det skal ikke ødelægge min lasagne. Den smager bare overhovedet ikke ligesom den anden. Ej, hvor ser det hyggeligt ud. Så er der lasagne. Status på bechamelsovsen, det er, at det smager faktisk fint nok. Altså sådan, ja. Den anden er stadig bedre, men det smager, man kan sagtens spise det. Nej! Det er fra jer selv. Så ja, til jer, der følger med i håndbold. I ved jo, der er semifinale EM kvindehåndbold. Blå! Ah, det bliver spændende. Det er den kamp, vi skal se i dag. Så der kommer snacks på bordet. Og nu starter kampen. Så nu sidder vi alle sammen i min sofa og ser kampen. Nej. Nej. Det er sådan, Emma og jeg, vi er mega dedikeret til det. Ja, de der, de er mærkeligt. Ja, de er der bare. Ja, de er der bare. Hvem er de overhovedet? Er jeg overhovedet med? Altså, jeg har ikke lyst til det. Det er fordi, I er bare over haters. Så siger de, de løber. Hvad sagde du lige? Jeg holder med Norge. Vi holder med Norge. Så siger de bare, de løber bare rundt på banen. Det har jeg aldrig sagt. Det er så 2-2. Det bliver en spændende kamp, det her. Danmark! Ja! Så er der halvleg. Den står fandme 10-13 til Danmark. Så de fører, og det er pisse fedt. Ja, det var lige det, jeg havde brug for at høre. Det er anden halvleg nu, og den står 20-20. Det er en virkelig spændende kamp. Vi kan ikke være i os selv. Nej, de har ført hele kampen. Nu er det sådan hele tiden ulige, lige, ulige. Ja, og nu, ja. 4 minutter tilbage, og Norge er bare lige sådan her foran med 4 mål. Nej, jeg er så sur. Nej! Hvordan? Vi har tabt! Det er Nordmands folk, jeg har en smørret smil. Ja, fuck af. Det er også der... Vi har vundet hele kampen. Ja. De vandt lige de sidste minutter. Altså, de er heldige. Hvad tager jeg mig? Hvis der tager mig, så løber ud og tisser nu. Ja. Har du siddet der og filmet? Hov, hvor fanden skal man kigge? Nå, vil jeg bare sige, jeg elsker dig. Nu skal vi være stille. Yeah, woo! Ej, hvordan? 27-23? Ja. Hun er jo helt væk. Nu skal hun lade være med at skyde. Nu skal hun være med at skyde. Ja, hun skal ud med dig. Et minut tilbage. Ej. De gjorde det igen, de norske jenter. Vi har bare haft hele kampen. De norske jenter. Ej. Vi tabte. Ej, gjorde vi. Ja. Ej, gjorde vi. Ej, jeg er fucking sur. Må jeg slå dig nu? Så er hun tjekke, hvor hun er en norske jente. Ej, hvor ser det hyggeligt ud. Men nu skal vi simpelthen spille hint og drikke noget mere. Yay! Oh. Nu er klokken 00:30. Vi sidder bare, vi har bare siddet og hygget indtil videre. Og jeg tror egentlig bare, jeg vil sige godnat. Ej, lad. Ja. Det er så godt.